lige færdigt, der er jo. Så Mikkel. Kontakt. Op på nakken her, så vi går som hovedet dernede. Så bestemmer du, hvor han skal være. Yes. Kom her. Følg lige med nakken i gang. Det gjorde han, ikke? Godt. Action blå. Sådan der. Så holder du ham der, Mikkel. Hold ham stille og roligt der. Og så er Daniel i fald. Ja, det er smukt. Hvor har du ham, Mikkel? Ej, træner skal ikke holde modstander. Kontakt blå. Action rød. Rød passiv! Og Mikkel, 2 skridt frem. Ned med ham. Kom der. Så er det point. Op igen. Du er ikke træt. Fortsætter ham. Hold hovedet op. Vi er i gang! Så fremad. Nu. Bare skub ham ud, skub ham ud, bare skub ham ud. Pres ud mod mig. Stop den her. Hold ham, hold ham. Nu skal du altså dreje rundt. Ikke færdig. Rød op den her gang. Stop. Han må ikke blive rundt. Færdig rundt med det på. Au. Så Daniel, du har 25 sekunder. Der er 2 point, der kan afgøre det. Han skal ikke have nogen, Mikkel. Han skal ikke have nogen. Dyk! Han skal ikke have fat om det hoved, der gang. Og så fremad, fremad. Klar, fremad. Ja, pres fremad. Kom ud. Der, hold den der. Pres fremad, Mikkel. Skub fremad. Smukt. Nej, det gør Det det. er fandme en god kamp. Sådan. Han sagde, han ikke kunne noget, jo.